det er smart at flytte mange lidt til siden. Nej, exakt. Jeg går lige... Jeg har hende lige i underkanten. Du siger, det var fint nu. Ja, det var godt, ja. Jeg har hende sådan lige... Så vil jeg gerne byde forsamlingen velkommen. Du klager som så mange af alle kommet indbydelse. Det er jo nok lidt fordi det er også indbyder, men egen tro, så er det altid en god opbakning til at komme og sige det, de revyhold, der når flere gange har optræden for os, og de har præsteret. Og jeg vil gerne have forløbigt tak, fordi de er gået i gang med den opgave. Det er mange timer, der er bag arbejdet, og hvor de må få en patent bifald. Revyens indhold, den har bestyrelsen lidt korrektur på, så der står vist godt nok i programmet, at vi er juridisk ansvarshavende. Det vil vi indtil videre gerne freleve. Men velkommen, og håber vi får en hyggelig og fornøjelig aften sammen. Kan vi ikke give ham en hånd? Velkommen til alle, der har turet været til stede i år. Det er åbenbart ikke så mange. Uden jeres medvirken i det daglige, var det jo komplet umuligt at lave revy. De andre år, hvor vi har prøvet at træde frem, har vi altid haft en fast ramme om vores optræden. Det har vi droppet i år. Og i stedet for, så har vi lavet en god gammeldags lavkagerevy, som vor mor bragte den, når bageren havde lovet. Det betyder altså en revy uden indre sammenhæng, men hvor tingene kommer klaskende oven i hinanden. Så hvis der er nogen, der finder en sammenhæng, så er det på egen regning og risiko. For første gang,
så har vi haft anfægtelser med det, vi har lavet. Vi har diskuteret meget. Altså, hvad kan man sige, for eksempel? Man kan vist godt sige, at en mand er fræk. Man kan ikke sige, at han er sjov. Det er sådan noget med nuancer og den slags ting. Man kan nemt sige, at en mand er dum. Man kan for eksempel sige, at det er da godt, at elektrikeren ikke har nogen hjemme i øverste etage. Jeg mener, når nu var der, han er Hildebrænd. Så skal vi jo selvfølgelig også, ligesom ved H.C. Andersen, passe på de her 5 høns, som udsprang af en fjeder eller 4. Der er der nogen, der tænker i de baner, altså den med fjerde og høns. Det handler dog ikke om høns, men det handler om mink. Når man laver revy, så må man altid spekulere på, hvad det egentlig er, der er morsomt. Hvad er humor i formen? Hvis nu din nabo, han kommer hen ad gaden i kjole og hvidt og høj hat, så er det nok ikke sjovt. Højst lidt usædvanligt, lidt mærkeligt eller anderledes. Men hvis han kommer i kedeldragt og sorte hænder og med høj hat, eller i kjole og hvidt og så med cykelspænder, så griner jeg.
Humor er altså noget at gøre med at skubbe en lille smule til det, vi kender fra det daglige. Så vi får tingene bragt en lille smule ud af balance. Så morer vi os, og så opstår humoren. Det spekulerer vi selvfølgelig meget på herinde bag scenen. Men vi har det nøjagtigt ligesom Nibe Roklub. Vi synes, det går bedre med årene. Der er andre, der synes, det går bedre med årene. Ikke højt. Nå. Men tingene kan jo også trækkes for længe ud. Det gamle, eller altså moderne slagord om at komme en anden ved, det passer jo ganske godt på den stemning, der hersker her i byen. Det er også en bitte køn. På den ene bakke, der har vi den erhverdige gamle kirke. På den anden bakke, byens nydelige park, som Poul i Molbjerg har æren for. Om ikke for anden sådan, at vi husker for den kunstdesign. Og midt i Smørhøj, der sidder pastor Dullerup i det fine nye kapel og passer på kirkekassen. På første salen, der holder Ødom til, og han er sådan en slags overlæge. De mange trapper op til ham, det afholder ganske vist folk, der over 60 fra at komme til doktor. Men så er det godt, at plejehjemmet er i 1 etage. Vi har også fået vores eget lille Gentofte.
holder os diskrete her på bakken og hænger os alene med os selv. Vi vil godt have blomster, duft og måske lidt glemmeligt luft, men det skal nu være her på fyrværken. Hygger os så dejligt her på bakken. Det er et ganske pragtfuldt sted at bo. Selvfølgelig så er der noget om snakken, at vi vil gerne være en ordentlig to. De indfødte, de er set her fra bakken. Så ydmyge lidt for sig selv. Måske lidt provinsiel, men holder de sig for sig selv. Hvor de hver er, mener vi på fyrværken. Når vi skal handle os på fyrværken, så er det egentlig for os bekvemt. Vi hopper blot i kjolen og i jakken, så ud til bussen i går er det næst. For bussen holder nemlig her på bakken og kører os til Bilkastbrillen rundt. Vi behøver slet ikke ned i Hundeby og kig. I hvor er vi dog bevendt på fyrværken. Har vi godt nok hørt på fyrværken, at folk i Rådum har så meget for. Foreninger vil have os med i sjakken. De synes, vi skal kigge indenfor. Det finder vi er pudsigt her på bakken. Og det er da vist ikke lige os. Nej, lad os dog på Aalborg-vis have en lille presseris for os selv og vores skønt på fyrværken. De, der så Lørdagskanalen i sidste uge, det må være ved lørdags, så at vi har fået en ny religiøs sekt, som skulle have gode muligheder her på Vorbrændighedsbrædder. Den henvender sig vist nok for en stor del til husarerne. Man kalder sig Guds børn. Hvad der er mindre kendt i byen endnu, det er, at et par af de optrædende her i revyen er konverteret, indtrådt i sekten og på mandag rejser til Sejren for at missionere. Du skal elske din næste. Det danske landbrug er ude i... Ja. Jo. Ja, det skal du videre. Ja. Jeg kan netop meddele til stedeværende, at det netop er indgået over fjernskriveren, at chefen for Juling og Øje, Dallas, Mr. Jenner i Juling, har udsat for et attentat, som ser ud til at kan få dødelig udgang. På nuværende tidspunkt vides det ikke sikkert, men der vil senere over dansk tv blive berettelser op i Arling om det attentat, som altså har ramt det kendte olieselskab meget hårdt netop nu, hvor det står over for større ekspansioner i asiatiske oliefelter.
Borgerforeningens bestyrelse har netop afholdt ekstraordinære bestyrelsesmøde, men man er blevet enige om, at revyen skal køre videre i aften. Men at man selvfølgelig samtidig har pålagt revyfolkene at skære de morsomste numre fra af hensyn til den øjeblikkelige situation fra USA, som berører mange af de tilstedeværende fordelingsdybt. Vi går videre. Det danske landbrug er for øjeblikket ude i en svær krise for Gud hvilken gang. Der er ingen tvivl om, at nogen har det værst. Det er dem, vi læser om i aviserne. Og bag dem står der en stor flok og skubber på og større med. Vi skal møde en af dem. Jeg har fusket. Jeg har svindlet. Jeg har fugtet. Og det har jeg gjort i 37 år. Det er mærkeligt, at der ikke er blevet snuppet. Og mit regnskab på min bæltebunde i går. For min selvangivelse, den er helt utrolig. Jeg vil ikke have for minus her i dag. Min revisor her i byen er så urolig. Det er nok fordi jeg skriver alting af. Jeg har fusket, jeg har svindlet, jeg har fugtet. Og gjort det nu i 37 år. Det er mærkeligt, at der ikke er blevet snuppet. For mit regnskab om min lille bundegård. Og jeg skriver jeg på biler og på traktor. Jeg har en rød og en rolig spor endnu. Og jeg skriver jeg på begge bundegårder. Så mor kan have den hjemme som sit bo. Jeg har fusket, jeg har svindlet, jeg har fundet. Og gjort det nu i 37 år. Det er mærkeligt, at der ikke er blevet snuppet. For mit regnskab om min lille bundegård. Og jeg skriver jeg på rejser til Canaria. På smågris og på videoapparat. Jeg kan mere end de fleste kan finde ud af. Det er nok fordi jeg er så bundesmart. Jeg har fusket, jeg har svindlet, jeg har fundet. Og gjort det nu i 37 år. Det er mærkeligt, at der ikke er blevet snuppet. For mit regnskab om min lille bundegård. Jeg har lige fået et brev fra min revisor. Der vil synes det er nok hjerts. Men han Ole, ja, han står jo der og siger, at jeg har betalt for mange penge i skat. Jeg har fusket, jeg har svindlet, jeg har fundet. Det er det også ind i Aalborg. Det er godt, det ikke er med, der bliver snuppet. For mit regnskab om min lille bundegård. Ja, det er godt, det ikke er med, der bliver snuppet. For mit regnskab om min lille bundegård. Se, vi var nogle stykker, der går ud og stiller os op til byrådsvalget her i efteråret. Det kan nogen om det. Det er en god måde at fortælle sine venner på. Men hvor er der? Jeg fik 8 stemmer. Og jeg kunne se, at Hans Jørgen Trysø, han havde flere venner end jeg. Og han fik kun 3. Så er der dem, der har langt færre venner end både Hans Jørgen og mig. Og de hænger med på dem. Det var dem, der kom med. Nogle af dem gik dem dermed frivilligt. Efter sigende der i hvert fald. Der er sådan en restgruppe af folk, som vi gik skidt for ved valget. De hænger på dem 4 år. Så de må nu deltage i arbejde i teknik og miljø og anden djævelskab.
mens vi andre vi kan gå og dyrke vores små private videnskaber. Hvem gik det ud over? Egentlig var det kun 4, selvom folk her i byen de går og tror, at det var 5. Oprindelsen, den var af Himmerlands Muld. Han fik tidligt sin kondus. Han fik tidligt hul. Ville så gerne. Han blev også benådet. Og havnede i rådet. Målet var fuldt. Eminensen kender sin grænse. Hvis det nu skulle knibe, så spørger han slænse. Elsker der kvinder med blussende kinder, mindes de fester. Portræt af borgmester. Strålende landmand med engagement. Elsker at snakke en masse i gang. Holder af kamp. Han er noget af en fighter. Fremmedarbejder. Med fynsk accent. Han bliver først stævnet til skolenævnet, hvis så i byrådet og tror han kan evne. Folket det presser. Viceborgmester, store mand i kredsen, portræt på Nissen. Oprindelsen uklar, men vist nok fra Mors. Kører man med det, som nu er købmandens kurs. Slagsikring, finmand, villa i byen, nævn i revyen, store mand blandt os. Krigsbuk han frister. På væg, minister. Han er en af de andre, som bøffer-minister. Fremskridtets tanker. Hjertet det banker stærkt under koften. Portrættet af toften. Idræt skal parres med snu-politik. Så det var ikke en tanke, som Finn Svendsen han fik. Han vil have hal, og han lægger planen. Han fremskaffer manden, lægger taktik, kender til priser, ganger, deviser, stærkt fotogen, udlært revisor. Nu er det hverdag. Hvor fanden bliver den her dag? Mon Finn han kan stole. Portrættet af Ole. Strålende åndværker. Ret som et søm.
Claus Holm. Bornum er reddet. Fremskridtet skredet. Ind med de kloge. Portrættet af Åge. Skidt for forsamlingshuset, det er det, vi alle sammen de har kendt. Det er rigtig nu. Økonomien går skidt, og en sådan revy kan kun give underskud, medmindre vi prøver på at gøre en ekstra indsats. De par øl, I køber efter revyen, det kan jo ikke blive så meget, så sådan en aften kan give overskud. Revyholdet har været meget bevidst om det her, og derfor har vi også prøvet at se, om vi ikke kunne bidrage til, at festen kunne give overskud. Derfor har vi blandt andet stilet til de såkaldte madrasture til Flensborg, hvor man undervejs får en demonstration, som er et rent kommercielt indslag i sådan en tur til Flensborg. Og meningen er jo så, at de pågældende firmaer skal betale for at få lejlighed til at vise, hvad de vil sælge. Og det har vi så gjort. Så sidste nummer, inden tissepausen, på 10 minutter, det bliver derfor et rent forretningsmæssigt indslag, hvor vi vil vise, hvad der sker inden for modefronten for øjeblikket. Må jeg byde velkommen til årets modesportshow 1982. Ja, godt, mine damer og herrer. Good evening, ladies and gentlemen. Good night, meine Damen und Herren. Bonsoir, mesdames, monsieur. Buonasera, señoras, señoritas. God aften, mine damer og herrer. Rigtig gerne velkommen til vores sportmodshow, eller modsportshow, eller 1982. Det har jo desværre været nødvendigt for revyforfatterne at købe dette underholdningsindslag for at udfylde revyen på passende manér. Så vi indleder nu vores sæsonpremiere her i dette lille falderede forsamlingshus i denne søde lille by Østerhørmor. Jeg vil lige indføje, at da vi ankom hertil i vores her til Østerhørmor, ja, der så vi den mest henrivende lille friluftsband. Det viste sig senere at være anlægget. Men var det dog en skam, at den lokale idrætsforurening endnu ikke har fået bygget en kær lille boblehal dernede, så kunne vi passende have præsenteret næste års badekommission i de helt rigtige omgivelser. Næh, det eneste vi så dernede var en pæn mørk herre, der var i gang med at fange vildænder. Han gjorde sig de frygteligste anstrengelser uden noget som helst resultat. Han var rigtig god i vandet. Nå, det får nu være. Nå, vi skal tilbage til vores sportmodshow, eller modsportshow, altså 1982, hvor vi her i dette dejlige, herlige og forgældede forsamlingshus vil vise dem, inden murerne forfalder og mørerne på os, de mest spændende og søde ting indenfor sporty buks, sporty bluser, sporty jakker, sporty trøjer, sporty dress, sporty strømper, sporty sko, sporty udstyr, kort sagt alt inden for Østerhornum idrætsforurening, lige fra det mest elegant raffinerede, og helt dernede, hvor selv dem fra Guldbæk kan være med i vognen. Undskyld, skolebussen. Det første, vi vil vise den her i aften, er en lækker jogging-shoe fra Boutique Arne Lanson henne på torvet. Den bliver her præsenteret af Henry Dolle. Hello, Dolle! Læg mærke til den økonomiske pasform, der nærmest smyger sig ind i kurs Pride. Helt ned til randen
fået. Det understreger de kreditforeningsformede konturer. Det er virkelig krejs for saldoen. Og prisen for dette vidunderlige græs er som med kun 685 øre. Ketchum, som er med, er venligst udlånt af Provinsbanken, skulle vi hilse at sige fra de gode i Sendstrup. De kan anvende disse herligheder på tennisbanen i Guldbæk eller i klubhuset. Der spiller man først heller ikke badminton. Men gør det kl. 19 og kl. 20, eller når man er amerikaner, for så er der flest folk i klubskoret. Ja, vi siger tak til Lotte. Ja, tak. Ja, vi ses i varme lidt senere. Det næste, vi er bevist her til publikum, er en kreation for den lidt mere jævne, og skal vi sige ensformige type. Det er en kreation, som vil, ja, du ved hvad den vil, men det kan jo selv løbe. Den er fra Bilka. Vel at mærke Bilkas informationsafdeling for glemte sager, og det her præsenteret af Fyre Bakkepigerne. Vi lægger mærke til, at de er død kedelige, og vi har nok i os selv udsnit, som jo kendetegner alle deres forsømte medsøstre. Læg også mærke til de udhulede tv-øjne, som har det her kommer med mand ikke snart hjælpligt. I øvrigt skal bemærkes de brændeovnsformede udbrustninger bagtil og fortil. Det er venligt og ligger godt i havregrynssvinget. Og prisen for disse trivialiteter er kun 518 og 85 øre. Ketchum, som er med, den har kun været lidt brugt og kan fås med ordinær grundejerrabat. Vi tilråder, at græsset anvendes i badmintontimerne i Støvringhaverne, da det helst ikke er tåles at ses her i byen. Ja, vi siger tak. Ud! Og som det sidste i Spøjmodshow, eller Modespøjshow, er 1982, har vi en enkelt, den nærmest pure udgave af sportidræs. Hvis man der kan bruge den betegnelse længere. Trenden Forenede Landeveje præsenterer hermed årets Estrup-udgave af Sporty Show. Spiller pest, eller på dansk, Peter Pest. Ja, det går lidt meget i banen her. Ja, pressen der er tydeligt fra, at Peters løn ikke hænger på den grønne gren. Vi ser den lave skatteprocent, kombineret med et yderst primitivt serviceniveau. Her er tale om en stemmemagnet, der udhuler både til højre og i venstre. Græssets motto er... Vi har aldrig loven af det. Græsset, der prismæssigt ligger på linje med 2 pund kaffe, kan fås henne hos Orla i Brosen eller i Kramkisten. Og Ketchum, som er med, er fra Henning Gillevs Slappemarked. Hvorfra det oplyses, at prisen kun er 418,85 øre. Vi anbefaler indtrængende, at disse elendigheder anvendes, når næste kommunalvalg er overstået. Så er der forhåbentlig ikke nogen, der ser det mere. Ja, tak til Peter. Jeg lægger bag min ketchup. Hvor er det? Ja, det holder jeg godt, det er lov. Og som aftens klub, som aftens kongefinale, har vi hermed fornøjelse at præsentere den for en liden kuriositet, som vi har dristet os til at kalde Følg i går. Denne sjove lille ting er her præsenteret af en af årets babyer fra Højvang, som gerne vil slå et slag for det dårlige børnetal. Læg mærke til de forvoksede forhåbninger og de forfejlede forventninger. Vi tilråder, at alle påbegynder grundige forberedelser efter sengetid. God fornøjelse. Ja. Ja, og fordi vi er festlige og bekendte indslag, stod vi som vores Spøjmodshow eller Modespøjshow i 1982. I det vi håber, at revyforfatterne har
synes, at denne modeshow har været tilstrækkeligt lang til at udfylde deres lidt kedsommelige viser. Nej, undskyld! Tomrummet mellem deres lidt kedsommelige viser. Og egentlig siger vi tak til dem, søde publikum, for deres søde og naive og uvidende facon at modtage vores sportemodeshow eller modeshow 1982. Tak for denne gang. Tak for det. Goodbye and have a nice time. Yeah. Hvad der måske er mindre kendt, er vi også opsamler de ting, der sker her og nu. Blandt andet klipper vi hver dag i avisen, og gemmer det, som omhandler vores lille egen. Det bliver så klippet ind i store scrap-bøger, og der er en hel del mennesker, som kommer og kigger disse bøger, som er også fri for at læse stift til hver dag, og det er jo noget af en belastning. Vi vil prøve at kigge ind på arkivet en ganske almindelig mandag aften i åbningstiden. Goddag, Niels. Goddag, Kurt. Velkommen til. Tak skal du have. Skal du kigge i skræmt? Jeg vil tage den i bøger. Jo, det er også det. Laver du kaffe, Laurits? Jo, og vi tager også nogle af annoncer. Der gemmer sig tit en nyhed i en annonce. Det passer. Ja, så kan vi komme til at læse om Finn Svendsen. Han deltog jo meget aktivt. Ja, det passer. Men hvad fik han egentlig ud af? Jeg mener sådan på Idrætsforeningens vegne. Det var ikke så lidt. Husk, det er kulturudvalget, der har bevillingerne til ungdom og idræt. Men der kom ingen fra Østerhornum sovn i det udvalg. Og så er det da dejligt, at Ole Asp kom i socialudvalget. Så kunne vi jo få socialhjælp til det. Jamen, hvorfor nævner du Ole Asp? Han bor der i Budrupsholm. Nå, skal vi ikke kigge lidt i bøgerne? Du begynder. Jeg har en annonce her. Afløser til pasning af mink i stærkt ekspanderende minkfarm søges
Eventuelt kan pasning af duer og heste indgå i aftalen. God håndskrift. Ingen hindring. Firma. Orla Damsen APZ. Jeg sidder også og kigger i en annonce her. Nu skal du høre. Undgå ildsvåde. Få deres installation efterset. Og Lauritsen, formand for erhvervsudvalget. Jeg har også en annonce her. Ønsker de 0 i trækprocent? Vi har indflydelse i ligningskommissionen. I letmærke Toft. Det er en annonce mere her. Det er der. Taler til foreninger og institutioner affattes. Mange ord, men ingen løfter garanteres. For eksempel, jeg er enormt betænkelig, men jeg bekæmper alt kraft modstanderne af dem, der stiller sig velvillige over for ungdomsgruppens sande venner, og det vil jeg gå ind for i udvalget, som jeg desværre heller ikke er medlem af. PS taler lånesikke ud, billetmærke PP5. Ja, jeg har en tak-annonce. Tak, det må jeg sige. Tak til alle, der ikke stemte på mig, Henning. Og tak stykke til. Tak for kaffe. Og flere deltagere. Nu skal du høre, her er noget fra, den er også et brugtmarked. Tilbud på fremmedord på ønskes. Peter Kvist. Annonce. Brugtmarked. Til salg 3 landsbyskoler, der er under afvikling. Tilbud bedes indgivet til skoledirektør Bjarne Sten. NV. Rent privat ønskes tilbud på Kridthus. Her står vi et stykke om genbrug. Vil du høre? Jo. Ved en mindre forandring har man genbrugt borgmesteren. Der skulle blot justeres lidt ved holdningen, så var han klar igen. Borgerforeningen har fundet ud af, at millænderne i Svanedammen kan genbruges til rådlødning. Jeg var også med både til opstillingsbødet og til den der juleforsamling. Ja, det var også den, der render til. Ja, ja. Jeg har også været til Brosens generalforsamling. Nu skal du høre. På Brosens generalforsamling blev det vedtaget af medlemmerne i nogle måneder undlader at fjerne varer fra butikken, men nøjes med at betale ved kassen. Ja. Formålet det er at samle penge til en byggrund på Pengetorv. Ja, nu skal du lige høre. Her er interviewet med formanden for Østerhorn Idrætsforening. Ja. Vi har spurgt Finn Svendsen. Er du tilfreds med Østerhorn Idrætsforeningens indsats ved byrådsvalget? Svar. Ja, for jeg forventer, at Venstre melder sine medlemmer ind som støttemedlemmer i Østerhorn Idrætsforening. Nyt spørgsmål. Hvad så med sponsorer? Fedt. Det var et godt spørgsmål. Spørgsmål. Havde du forudset, at Østerhorn Sogn ikke ville få nogen i kulturudvalget? Fedt. Nej, det er en af selvmål. Spørgsmål. Hvordan vil I nu komme igennem? Fedt. Spørg Ask. Han bor godt nok i Buderup Sogn. Den detroniserede Poul Pedersen ønsker ikke at udtale sig. Men jeg har også en annonce. En mere? Ja. Jeg er nærmest rød. Det må jeg sige, Henning. Her er noget fra Hus og Hjemspalten. Det er det eneste, det er godt. Det er forår, og arbejdet i hus og have skal rigtig i gang. Vi har spurgt det kendte byrådsmedlem Lauritz Toft, om han kan give gode råd. Svaret var, luk de haver. Det er præcis et svar, fik os til at spørge, om han også kunne sige noget om hjemmene.
Svaret var endnu kortere. Luk! Ja, jeg har noget her. Det svarer til flere spørgere. Nej, en lille hurtig en af fynsk udtrykker har ikke noget med vand at gøre. Nej, nu skal vi høre, her er referat fra et byrådsmøde. Der var kun et punkt på det åbne møde. Det var staveøvelser for de nyvalgte. Det viste sig, at ingen kunne se forskel på C og G. Et medlem påstod, at han kunne se et W, men det blev opklaret, at det kun var Z, der lå det. Nå ja, det er da også ravnende ligegyldigt, om det var Z eller W. Ja. Nå, jeg har også en annonce til det her. Kontrollerede almarkartofler til salg. Øno. På landet har man noget, der kaldes grovbrød, og noget, der kaldes finbrød. Finbrød kan også udtales finbrød, der er opkaldt efter en mand, der hed Finn. Dette brød bages i mindre portioner over og rundt, men når der er byrådsvalg, slås der større brød op, og der kaldes det rævekage. Fidusen er, at rævekage ikke bages af bagere, men af bagmænd. Rævekager bygges gerne, så man ikke kan se, at det er rævekager. Det kaldes at sløre. For eksempel sker det med bundeslør, der findes i større mængder her på egen. Vidste du det? Opskriften på grovbrød findes under revy. Se til lige grovkorne. Forskellige redskaber. Grov fin er fremstillet af læder, det såkaldte mundlæder. Fløjlshandsker. Nødvendigt redskab, der bruges af forretningsfolk og tjenestemænd. Se til lige under levebrød. Grovfil og fløjlshandsker kan bruges sammen til fremstilling af revy. Til revy kan der også anvendes pap, da mange ting skal klippes ud i pap. I vores moderne tid har man opfundet lystavler, der kan erstatte pap. Man skal så blot huske at stille spørgsmålet. Er den føset ind? Fordi sparekassen ligner en kirke, er det ikke nødvendigt at være medlem af en menighed for at blive kunde. Endnu et formand menighedsråd. Vi har spurgt Poul Pedersen, om han kan fortælle, hvorfor der er lavet en ubrugelig holdeplads ved sparekassen. Han svarer her til, at det ved han heller ikke noget om. Han er heller ikke det udvalg. Tidligere byrådsmedlem Arne Larsen mener, at der er taget hensyn til, at den ikke skulle være bedre end den på toppen af bakken, der heller ikke kan bruges. For øvrigt mener han, det er praktisk at holde ved varehuset, hvor man jo alligevel skal ind for at købe en billet til Bilka. Kørelærer Henning Adamsen mener, at vi skulle flytte byen væk fra de holdepladser. De er farlige. Selv nogen ville holde. Ja, selv. Og jeg har også en gættekonkurrence. Den går på noget med de der bogstaver. Hvilke 3 bogstaver er med i halvplanen? Løsning. Nyt byrådsmedlem. ASP. Oprettelse af APS. Og Peter Quistmiller. PAS. Gik til en, der havde skrevet P-I-S. Der er et spil med dementi. Nej, jeg skriver ikke viser. Poul Pedersen, viceborgmester. Det er jo ikke, hvad det viser, det står. Men på landsplan, der drøftes det at indføre indeksregulerede lån. Det kan det. Nå. Også lokalt, der har man jo været inde på indeksregulering. Således har ØHI fået lovning på en gavecheck fra jubilæet. Vil blive indeksreguleret. Det må jeg sige.
Det må jeg også. Jeg har en annonce her, nu skal du høre. Køb billedbladet og en gysser. Arne Larsen. En lille snak med kulturudvalgets formand. Hvad mener du om de små landsbyer? Svar. Jeg er bukoliker. Har det noget med buko at gøre? Svar meget lidt, men spørg heller ikke. Det gør vi så, han svarer. Det er et spørgsmål om at pergolere. De små pinotesser kan folk selv skaffe, og de store kan de undvære. Jeg mener, behovet er bedækket. Og så skal kommunen have en økonomi. Det er rigtigt. Der står her, at Schacht han er blevet patron for Østerhornum skole. Må der er nogen, der er Schacht-mand? Jeg har et dementi mere her, nu skal du høre. Et rygte om, at Kasper og Jonathan har deltaget i en festlighed i skal tilbagekaldes herved. Nå, men vi skal jo også til at holde op. Må ikke der have noget i tv, vi kan være at se på? Det kan jeg ikke tænke, men der skulle komme noget i regionalradio. Er der noget om sprængningen i Venstregruppen? Ja, det er noget om at rense ud. Og der er rensebånd, der er blevet væk. Det påstås, det er lånt nu. Ja, men du tror vel ikke hele historien er en forløber for det der med mund- og klovsyge? Ja, det har jeg næsten tænkt. Her i de her MK-tider. Ja. Nå, det er ikke så. Ja. Teksten til revyen, det er ikke kommunalt ændret. Det kan ikke lånes. Se, nu om det er der mange mennesker, der rejser ud. De fleste, de rejser ud for at holde en meget tiltrængt ferie. Mallorca, Bangkok, det kan være Bali, Ceylon, andre skønne steder. Der er også dem, der rejser ud for at lære noget om deres fag. Folk, som røverindretalt hiver tætpælene op og rejser helt så langt som til Sverige for at lære noget om kartofler. Og sådan noget. Man kan jo også komme skuffet hjem på sådan en tur. Ja. Kartofler og en løg. Ja, det er ikke
Ja. 6. 6. Hørte du ikke, hvad jeg sagde? Den lille søde leg mellem to mennesker har vi aldrig gjort noget ved her i revyen. Vi er ikke turde. Hvorfor ved jeg i grunden ikke, men det skyldes måske en medfødt blufærdighed. Det viste sig imidlertid, da vi begyndte at undersøge de ting, at her i byen, der staver folk blufærdighed med 2 F'er. Det er boligt gør, kan jeg jo. Så derfor så har vi ikke set, der er nogen grund til, at vi holder os fra det emne, og det har vi så taget op fra og med den 4. revy. Det er ikke nogen hemmelighed, at sex ikke er ukendt her i byen. Alle de tykke maver, man møder på sin vej til Borte eller Brugsen, det viser jo klart, at man også her i byen har forstået noget. Derfor, deres elske, let's fall in love.
Når alle de, vi kan lide, gør det, hvorfor skulle ikke også vi gøre det? Let's do it, let's fall in love. Let's do it, let's fall in love. Der var nogen, der ikke blev nævnt. Tilbage er der så alt det, som vi har lært undervejs. Inden vi går til afslutningsvisen, har vi derfor en opsamling af de ting, som vi mener, at vi har glemt. Det gør vi, at der sker noget der. Hvis der imod forventning skulle være nogen eller noget, vi har glemt, så bliver vi meget om tilgivelse for vores undladelsessynder. Er der for meget, vi ikke berørt, så bliver vi nødt til at komme igen en anden gang. Og det var måske det værste, der kunne ske, både for jer og for os. Til træf med fald og gå. Kom,
lyst, når man er ung og kål. Vi har aldrig prøvet båd, vi har aldrig prøvet båd. Og skal vi have et kys, ja, så skal det ski være